I lived in China or even Russia or any totalitarian country, maybe I could understand some of these illegal injunctions. Maybe I could understand the denial of certain basic First Amendment privileges because they haven't committed themselves to that over there. But somewhere I read of the freedom of assembly. Somewhere I read of the freedom of speech. Somewhere I read of the freedom of press. Somewhere I read that the greatness. 오빤 강남스타일 강남스타일 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 너는 선호해 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선호해 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선호해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선호해 그런 선호해 아름다워 사랑스러워 그래 너 hey. 그래 바로 너 hey. 아름다워 사랑스러워 그래 너 hey. 그래 바로 너 hey. 지금부터 갈 때까지 가볼까 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 Hey sexy lady 오빤 강남스타일 Hey sexy lady 성숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자 그런 감각적인 여자 나는 선호해 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선호해 내가 되면 완전 미쳐버리는 선호해 근육보다 사상이 울퉁불퉁한 선호해 그런 선호해 아름다워 사랑스러워 그래 너 hey. 그래 바로 너 hey. 아름다워 사랑스러워 그래 너 hey. 그래 바로 너 hey. 지금부터 갈 때까지 가볼까 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 Hey sexy lady 오빤 강남스타일 Hey sexy lady B는 놈 그 위에 나는 놈 Baby baby 나는 뭘 좀 아는 놈 B는 놈 그 위에 나는 놈 Baby baby 나는 뭘 좀 아는 놈 You know what I'm saying 오빤 강남스타일 Hey sexy lady 오빤 강남스타일 Hey sexy lady 오빤 강남스타일 You
meget mere end en måned siden, at elevrådet på Holstebro Gymnasium meldte ud, at de ikke længere ville være med i Danske Gymnasieelevers Sammenslutning. Nu er turen kommet til Hobro, hvor elevrådet på Mariagerfjord Gymnasium siger fra. Vi har besluttet at melde os ud af DGS, og det gør vi, fordi at vi mener, at DGS står for en fuldstændig utopisk uddannelsespolitik, blandt andet hvor man ønsker SU til 15-årige, hvor man går ind for absolut ingen... Ja, det må jeg så sige ja til. Jamen, Ruben! Ja! Jeg får noget papir. Nu! Om blyant. Masser af blyant. Den er stor. Jamen, er det så ikke bare for skrevet under? Jo. Hvad skal vi have, hvis du tager stavning?
Glas. Men I var ikke inde på McDonald's? Jo, det var vi i hvert fald. Nej, Jo, for jeg fik nemlig 4 cheeseburger. Nej! I får gasser. Ja, lige det er derfor jeg kom til at se, det bliver lige så at spise 4 cheeseburger, så slap nu bare helt af, ikke? Altså, hvis jeg fik 4 cheeseburger, så var det nok godt inde på McDonald's. Det må du lige så, hvad de går. Du skulle lige ned sidst, da du kom hjem derovre. Cheese-smag. Det er det værste, der røber for hinanden. Men han er fuldt i godt. Thomas, du er jo helt væk. Ja, det er sådan, den drikker det faktisk lidt som en fjerdeklasse. Jeg har han fået 2 øl. Han har fået 4 øl. Men de var jo ret store. Nej, jeg tror, han har fået 3. Han sagde, at han havde fået 4, så jeg stod lidt på. Morten har han fået 6. Jo, men altså fik han ikke 3, da de sad nede på en Kevin Club. Han fik 1. Han fik 2, da jeg sad, mens jeg var. Så har han fået 3. Fik han ikke en, der fik bare gået? Jeg kan ikke klub på noget. Jo, fik jeg sådan en... Jeg drak også noget af en spis, de kunne ikke have. Så drak jeg også noget af en Scotch, hvad hedder det? Scotch Cola. Den drak jeg. Det drak noget af... Det gjorde det. Jeg drak noget af en bil. Altså, jeg var først til Thomas. Hun synes, det smagte godt. Thomas, du smagte godt. Ja, det er min. Det smagte godt. Det gik meget kærligt op for at købe en øl til hende. Ja, og så drak Philip den der Scotch til den mælken, der var over. Jeg drak noget. Nej, Thomas, det kan ikke, du drak noget af det, når du smagte på den. Det er ikke det samme. Det er slet ikke en øl, der jeg handlede med. Thomas, du sidder og det var lige der, ikke? Thomas er sjov, men det var absolut også. Ja, så jeg havde det fint. Lad være med det. Og jeg åbnede døren for dig, men det fik pludselig. Charlie, jeg er én ting, jeg ikke kunne skærpe. Det ville være, at du skulle have åbnet døren for mig. Du åbnede ikke døren for mig. Så var jeg sådan en kæmpe lag pænder der egentlig katten mere. Jeg er træt, det skal sove. Så må Charlie indrømme... Hvad er det, der siger, Thomas? Charlie, han lyver. Jeg er træt til at lyve. Kom det sgu. Så får det bare. Det er ikke være med. Du får omvendt telefon. Charlie, du åbnede ikke den lorte dør. Philip, min telefon laver jeg for eksempel overhovedet lader. Jeg kan ikke lide det sikkert. Jeg tænkte på, at de gjorde det. Nej, jeg har den. Har du den? Jeg har den lige her. Lader den. Den lader ikke. Det er helt roligt. Det skal nok gå, ikke? Er der andre af mig, der har sat en alarm, fordi jeg er ikke sikker på, at den er sat? Jeg har sat min arm, og jeg så ikke hovedet til det her. Ej, hvor er det sjovt! Altså, kommer der også en alarm, der er idiot der. Jeg vågner hver gang, jeg tror, at det er sådan en eller anden brandalarm. Det er ikke det. Jeg tænker, det er ikke det kræver lidt, at når du ikke vil rejse, så er vi nødt til det. Jeg kan også godt sætte en alarm, så min alarm har ikke ret meget, fordi jeg er vågnet ikke ved den i morges. Det er måske om mig. Jeg tror, at han er vågnet ved den, fordi det er dagen siden af. Thomas, du kan bare ikke Men det er sove igen, men Mads har udtalt. Han vil aldrig nogensinde med det sove, når en alarm har ringet. Det siger, han kunne have hørt min alarm. Er vi enige? Ja. så vil han synes, at det har været falsk. Og Mads, han klarer ikke at lyve. Bop. Han er pinse. Pinse, de lyver ikke. Nå, gør det ikke Nej, det? det er noget, der er Han venter mig at komme tilbage. Nej, ligger du og prikker det op på madrassen? Thomas. Det er sådan noget, der ikke. Thomas, ved du hvad? Held og lykke i morgen, siger jeg. Jeg håber virkelig ikke, at du har typet ned af tømmermænd, så var du virkelig langt af. Det har du ikke prøvet endnu. Nej, det vil Jeg skal være bodyguard i morgen. For hvem? Og Emma,
Så med i og det boldguard, ikke også, det kræver altså lidt. Jeg skal bare stå og sige hardcore, det er de sagt til mig. Og min hat, Jens. Held og lykke med det. Det ved jeg ikke. Thomas, Thomas, kan have et glas mælk eller sådan noget, ikke? Jeg har valgt hans siden om. Nej, Thomas, men han har alkoholen. Jeg har drukket en halv liter vand. Hvor jeg tabte en på. Så kommer professoren derovre. Altså, jeg kan slå under på det også en god idé at drikke vand. Det gør jeg hver gang. Nej, så skal han også have salt. Thomas, der tog den der 4, jeg har fået 6, så jeg kan ikke mærke det. Kan du også meget mere erfaring? Hvis du ikke kunne mærke det, så havde du ikke op der. Hvad? Hvis du ikke kunne mærke det, så havde du ikke op. Kan jeg ikke kende dig, og du råber ikke generelt. Hold da kæft! Så opfører du dig ikke til hverdag. Okay, så. Ja. Sov. I lige måde. Jeg melder også ud nu. Så lad os lige dem lyde noget. Eller Thomas sover sin rose ud, okay? Jeg er ikke ved rose. Det er beroligt, man tror. Men i beroligt, man tror, jeg har stillet på, jeg er ikke roset. Men hvad? Au, for helvede, min. Nu tænker jeg så hårdt, at jeg er fint op med, så det er vi får på. Vi er nu lige enige om, at vi stoppede med at snakke. Hold nu kæft, Thomas. Præcis fint. Du larmer, hold nu kæft. Jonas larmer altså. Hold nu kæft, Karli, du larmer, og jeg klipper dig. Hvad er det, Thomas? Hvem har der taget Brian sagde, at hvad smagte klor? Fordi nu er jeg faktisk lidt enig med dem. Det lugter af klor. Altså, virkelig meget. Så du har fået smagsløg nu, eller duftløg? Hvad hedder det? Jeg ved, hvordan klor det lugter. På lugtesans? Overdrevet meget klor. Altså, jeg drikker en hel flaske af det. Hallo, Magic. Uden at bemærke. Nej, prøv lige at lugte det med vand. Lugter det ikke klor? Det lugter lugter det helt meget klor. Virkelig meget godt for lidt. Jeg kan da gerne lugte til den. Nej. Så var han så jeg drikker en flaske af det vand der uden at bemærke det. Men jeg kan ikke smage kloren. Jeg kan lugte kloren. Det kan godt være, at jeg lugter virkelig ikke til det. Jeg drak den bare. Det vil ikke kunne ramme min mund, så kunne man til at lugte. Godnat, jeg kan ikke mere, jeg er virkelig træt. Men du kan godt så snakke 10 minutter med den Pernille. Så hvis hun kan vide på noget, du skal aldrig nogensinde komme til. Det er fordi, du ikke har prøvet. Oh my god. Godnat. Bisvej. Jeg tror, vi skal lukke den her, og så sige Thomas er manden. Thomas, du ikke. Thomas, har du lyst til også en film, som vi kan vise til dig i morgen? Jeg har lige optaget alt det her. Ja, det er